Ja, det er først og fremmest tillykke med sejren og med hat-tricket. Hvordan så du kampen? Jamen, jeg synes altid, det er svært at spille mod BSF, fordi de står så kompakt. Men jeg synes, tingene bliver en smule lettere for os, fordi vi får et tidligt mål. Så efter det, ja, så lykkes vi med rigtig mange af vores ting. Hvad så med Kolding-kampen? Er I 100% klar til den? Jeg ser utrolig meget frem til det. Som sagt, der er 3 kampe tilbage, og vi kan faktisk afgøre det 2 kampe inden. Så jeg glæder mig til at spille allerede næste gang. Brian Sørensen, en 5-1-sejr i dag over BSF. Du må være en tilfreds cheftræner i dag. Ja, det synes jeg. Det var rigtig godt. Vi gør det godt i store perioder af kampen. Vi holder fart i det. Vi gør de ting, vi har aftalt. Vi lægger hårdt ud, hvor vi har et rigtig godt pres, synes jeg. Og vi snakker om, at vi scorer tidligt. Det gør vi også igen i dag. Så jeg synes, der er mange ting, der lykkes, og en fuld fortjent sejr. Og I kommer hurtigt foran, og faktisk efter en halv time allerede foran 3-0. Var det udslagsgivende for kampen? Ja, det synes jeg. Det er altid, altid rart. Altså, det er også fordi, vi har bolden så meget, som vi har. Det bliver nogle tunge meter, og BSF skal løbe stadigvæk for at lukke af for os. Så det er selvfølgelig klart, at den var måske lidt lukket der, kampen. Omvendt så bliver det måske også en lille sovepude i anden halvleg, hvor de kommer ind i kampen og får et straf og kommer lidt bedre med, synes jeg. Jeg synes faktisk, at BSF i perioder gør det okay godt. Altså, men vi er for stærke på mange parametre, og det gør så, at vi vinder 5-1. Og så er der kamp allerede på torsdag igen. Hvordan føles energien i truppen? Ja, det føles godt. Jeg synes, vi har spillet nogle gode kampe på det sidste, og vores kurve er opadgående, vores timing bliver bedre og bedre. Der er lidt andre, der starter i dag og sådan noget, men det kan man ikke se. De kører ind og ryger med i flowet. Altså, det ser rigtig, rigtig positivt ud. Jan Jarns, først og fremmest tillykke med sejren. Hvordan tog du kampen? Jeg synes, vi spiller en fin kamp i dag. Vi får et tidligt mål igen i dag, og jeg synes egentlig, vi har fin kontrol over kampen. Vi får igen scoret en masse gode mål, og vi viser god energi i kampen, og vi leverer en fin kamp. Og så er der kamp allerede på torsdag. Hvordan ser I frem til Kolding-kampen? Jamen, vi glæder os nu. Vi skal allerede i kamp igen torsdag, og det er mod Kolding, og vi ved, det bliver en god og svær modstander, hvor vi igen skal være klar og bringe 100% energi, og vi glæder os til ligesom at lade op til den her kamp og se fremad endnu. Så vi har 2 kampe igen, hvor vi skal gøre tingene færdige, før vi har guldet. Og så scorer du et helt fantastisk mål. Vil du fortælle lidt om det? Jeg ved ikke, om det var helt fantastisk, men det var et mål, og det var på hjørne. Så vidt jeg husker, på bæreste stolpe, hvor jeg kommer op til den og får den slået ind i målet på en eller anden måde. Så det var selvfølgelig dejligt at score igen.